Okay. Hej alle sammen. Nu burde jeg... Yes. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hvis vi fik tid for vores labyrint. Og igen. Tusind tak. 10.000. Det har jeg sat rigtig stort. Eller det har jeg sat rigtig stort på. Pris på. Kan vi ramme? 20.000 subscribers inden et år. Så kunne det være fedt. Fordi det vil støtte mig i hvert fald. Så hvis I gad, så kunne I... Så vil jeg meget gerne gå ned og subscribe til min kanal. Det gør mig ekstremt glad. Altså den 20. december kommer faktisk ikke nogen julekalender ind. Så ved jeg, at jeg har sagt, at der kommer julekalender ud hver dag i december. Så den 20. kommer der faktisk ikke nogen julekalender ud. Gør der kommer den 22. Enten den 23. eller 24. kommer der en ud. Men det er mere fordi, at jeg optager en gang, hvor jeg tager hvor jeg tager hvad hedder det? Hvor jeg tager jo, både 24 og 22, 23 okay, 21, 22, 23 med et smæk. Så har jeg i hvert fald dem. Det er derfor, at der ikke kommer nogen video ud der. Så det er derfor, jeg også er lidt skeptisk over, om der egentlig kommer noget. Agtig julekalender. Inden den 24. Det ved jeg faktisk ikke. Så... Det finder jeg nok ud af på et tidspunkt. Hvis der ikke kommer nogen video ud den 24. heller, så er det fordi jeg også optager lidt en bitte smule for den 24. af. Fordi det der sker til den tid, det er at jeg kommer ud og kører. Når jeg skal til Jylland, så er toget derop på første gang. Der tænker jeg bare, eller jeg skal til Jylland helt ved. Der skal min moster kunne. Eller min moster er oppe i Jylland til at tage mod mig derop. Så det er faktisk derfor, at der ikke kommer så mange videoer ud på det tidspunkt. Håber jeg også. Så jeg går imod, hvis der ikke gør. Og så stadig husk på, at der kommer nogle videoer ud i fremtiden derfra. Og igen, tusind tak, 10.000. Det er sindssygt. Der opretter den her kanal, så vidste jeg faktisk ikke, at der ville komme 10.000 subscribers. Men det gør du så. Og det er jeg rigtig taknemmelig overfor. Hvor støttende I er derude. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Jeg har de støttende fans. Det jeg også overvejer, det er at jeg overvejer faktisk at lave tag på alt det der.
godt nok. Jeg skal lige have noget. Der. Og så der. Jeg vidste faktisk ikke rigtig, hvad jeg skulle nu, men altså. Og hvis I ikke vidste, hvad jeg skulle, så er vi to. Eller, læger måske. Kommer an på, hvem du tror. Eller, ja, nu står jeg med. Så faktisk er jeg snart fremme med at udfylde alt det her. Så vi ses bare i næste video. Hej hej.